Forberedelsen på at deltage i Europamesterskabet er jo kæmpe stor. Altså, man skal ville det. Jeg er udtaget og skal med til Euroskills. Jeg håber, at det selvfølgelig på en podieplads. Det må da godt være en af de pæne. Jeg synes, det er mega fedt og en kæmpe ære at få lov til at repræsentere Danmark i det her regi her. For det er jo ikke ligefrem noget, man bare lige får lov til. En kæmpe fed oplevelse. Jeg er din far og mor. Ja. Jeg var sikkert lige gider være med på det. Da du vandt regionsmesterskabet og skulle videre til DM i Skills, vidste du da, at der var mulighed for at komme til Euroskills efterfølgende? Jamen altså, der havde været snak om det, men slet ikke på det niveau og den forståelse for, hvad det egentlig lige præcis det drejer sig om. De snakkede jo bare om, at vi fik at vide, at der var måske muligheden for at kunne komme videre med det. Og så skulle man ligesom lige finde ud af, okay, nu starter vi lige med DM i Skills, og så skal vi jo lige se. Og så efter DM i Skills, så gik det en periode der, fordi der var en masse beslutninger, der skulle tages i forhold til, hvordan og hvorledes skal det egentlig lige udfolde sig hen ad vejen. Og så lige pludselig så fik man jo så at vide, at nu er der mulighed for det her. Vil du gerne være med til det? Og det er jo sådan en mulighed, man nok kun får en gang i livet. Efter DM i Skills, der var jeg jo med som observatør. Og der var jeg ansat som landstræner på det tidspunkt, og jeg gik og observerede alle jer deltagere. Og efter DM i Skills, der var det, at du blev udtaget sammen med Martin, hvor I skulle konkurrere omkring, hvem der skulle videre til DM i Skills. Jeg kan godt tænke mig at høre lidt, hvordan var det dengang, I var 2, der skulle konkurrere om at gå videre til Euroskills? Jamen altså, det var for at være helt ærlig, så var det jo lidt svært nogle gange. Det der med, at man trænede en masse, man vidste sådan set ikke, om du fik noget ud af det i sidste ende. Men det var jo svært, fordi at man følte jo, man var konkurrence, og vi gik jo målt op sammen, men man vidste jo, et eller andet sted vidste man jo ikke, hvordan det var. Fordi at Martin var jo også dygtig. Men det var bare svært, hvad skal man sige, fordi nogle gange så passede min mål bedre, og andre gange så var han bare hurtigere færdig, og så kunne han lave noget, jeg ikke kunne nå at lave inden for tiden. Ja. Og det var mega svært at være i, fordi så skal man hele tiden, man føler hele tiden, man er under konkurrence og pres, men det er man også nødt til at være, fordi sådan vil det også være i den rigtige situation, og når man kigger tilbage, så kan jeg se, at det var den rigtige beslutning, men under det der, synes jeg, det var mega svært, fordi du vidste jo ikke, om du lagde tid i noget, du ikke kom til at bruge til noget. Det var jo også en del af træningen, det var den konkurrence, der skulle blive imellem jer 2. I skulle på en måde være kammerater, hvis man kan sige det på den måde, og så var I konkurrenter. Jeg kunne godt se, da vi kom til udvælgelsen i marts måned, tror jeg det var, vi afholdt det, og der var I presset begge 2. Meget, meget presset. Og I lavede ikke jeres bedste præstationer til den konkurrence, der skulle adskille jer. Men udfaldet blev, at du gik videre. Det må også have taget lidt pres af dine skuldre på det tidspunkt. Det var i hvert fald nemmere at flytte fokus og bekymringerne fra den del, og så bruge energien et andet sted. Fordi nu vidste man ligesom, nu er det mig, det drejede sig om, men så vidste man også, at så er det også nu, så skulle man jo gå all in. Du havde jo ikke noget valg. Eller det havde du jo, men du vidste jo, at altså, nu er det fandme nu. Det blev også en helt anden træning efterfølgende, formoder jeg, du følte. Fordi jeg ændrede i hvert fald træningsplanen, for nu havde jeg kun dig, jeg skulle træne til, eller træne med. Og fokus, det blev også meget mere, hvordan du skulle træne, og hvordan du skulle forberede dig. Det var det, vi fik jo strikket det sammen på en måde, som der ligesom, hvordan vi fik det til at lykkes for mig, fordi mig og Martin er 2 meget forskellige personer. Meget forskellige. Og der er man jo nødt til ligesom at sige, okay, nu er det mig, vi kører med, men hvad skal vi gøre for, at det fungerer for mig? Fordi jeg skal også kunne være i det. For det er jo fuldstændig sindssyg træning at træne 5 dage i ugen, og så når du endelig har fri, så kan du sådan set ikke overskue at lave enten slappe af. Det er rigtigt. Der vælger man jo nogle ting fra, og så er man ligesom bare nødt til at sige, at det er sådan, det er. Og så må man prøve at få fokus, og så når det bliver lidt svært, så er man nødt til bare at sige, nu rækker vi ud. Og så siger vi, hvordan gør vi lige herfra, og jeg skal lige have noget hjælp til det her, fordi ellers så får jeg ikke gjort noget. Ja. Nu var vi så heldige at komme på nogle træningskonkurrencer i udlandet. Vi var i Ungarn. Og jeg kan huske, at vi tog til Ungarn, der følte vi, at nu skulle vi ned og vise dem, hvem vi var. Det blev ikke helt sådan, Andreas gjorde det. Nej, vi fandt da i hvert fald ud af, hvordan konkurrencen var strikket sammen, og hvem det var, vi skulle konkurrere imod. Ja. Der fik vi på godt jysk en god røvfuld. Ja, røv og albuer. Det var i hvert fald, det var en hård tur, men det var også en tur, man lærte ret meget af jo. Altså, vi havde ikke stået et sted i dag, hvis ikke vi havde været på den. Men undervejs, så fandt vi også ud af, at det at komme til
et europamesterskab, som Euroskills jo er, det er jo et europamesterskab, ligesom alle mulige andre sportsgrene, tennis, cykling. Hvis forberedelsen ikke er intakt, hvis man ikke har styr på de små finesser, og det er som kost, motion, man skal være utrolig fysisk, og vi skal have ind over noget søvn. Vi var afinstalleret sociale medier på din telefon. Du havde sådan et ur, der lukkede ned med lyset om aftenen, og når du skulle stå op, så tændte det lige så stille med lyset. Ikke noget med en alarm, det var stille og roligt. Alle de der små finesser, vi fik bygget ind, som vi fandt ud af, hvor vigtigt det var. Og ikke at tale om gel. Altså cykelsporten, den har hjulpet os utrolig meget til at kan kopiere med gel og vingummi og elektrolytter. Og det kørte jo på klokkeslæt, og vi havde jo trænet det flere måneder før, var det kørt i stilling sådan, at du havde et ur, der ringede under konkurrencen. Så var det tid til en gel. Fordi hvis der er noget, der skaber ubalance og utryghed og frustration, det er, når hjernen den slår fra. Og det var det, vi arbejdede på, at den ikke skulle. Så vi skulle have dig kørende hele dagen, når du er en stor person. Så det krævede noget gel indimellem. Så havde vi en anden finesse også, det var din blyant, den blev væk for dig 27 gange i timen nogle gange, fordi så kunne du ikke finde den, så rodede du efter den, indtil jeg sagde til dig, nu har du den blyant i munden. Og så ved du, hvor den er. Og jeg tror, at det har hjulpet dig til at blive færdig med konkurrencen på dag 2. Var det dag 1? Var det dag 1 eller dag 2? Dag 1. Det var der, vi var færdige 2 minutter før. Det var der, du blev færdig 2 minutter før. Og havde du ikke haft den blyant i munden under konkurrencen den dag, så var du ikke nået at blive færdig. Så et europamesterskab, det kræver lige så meget forberedelse, træning, om det hedder cykling, tennis, fodbold, eller det hedder VBS. Det skal man huske. Og jo bedre man er forberedt med de små finesser, jo længere kommer man, og jo mere overskud får man. Fordi det, der kræver, det er, at du har overskud til at kan læse en tegning, til at kan forudse, hvordan tingene kan ændre sig, til at kan se de steder på tegningen, hvor der ikke er nogen mål, der har betydning, fordi så er det der, man kan være hurtigere måske, hele tiden være foran, og det igen, det er et europamesterskab. Og det lærte du til punkt og prikke, for ellers så har du heller ikke stået med en sølvmedalje i Herning her til europamesterskabet. Så det var lidt en øjenåbner for os, at hvor vigtige tingene egentlig er, og hvor godt vi fik dem trænet. Men det viser bare, at der er potentiale i de håndværker, vi har i Danmark, så når man har viljen, så kan man også komme langt. Det er jo rigtigt, vi har jo været igennem det, og det er jo meget det der med, det er jo faktisk meget taktisk. Det er faktisk helt vildt taktisk, når du kigger over en tegning, for du er nødt til at sætte dig ind i tegningen og sige, hvorfor? Altså, jeg kan jo godt bare gøre noget, men jeg er også nødt til at tænke over, hvorfor gør jeg, som jeg gør? Jeg er jo nødt til at kigge på tegningen og så sige, okay, jeg har faktisk ikke særlig lang tid til det der. Hvordan kommer jeg videre? Hvordan kommer jeg bedst muligt i mål? Okay, nu fik jeg lavet en fejl, men hvordan kommer jeg videre fra den fejl? Hvordan kommer man i gang igen? Og hvordan, det er sindssygt vigtigt, det der sukkerkold der, det er bare noget forfærdeligt noget. Og altså den dag i dag kan jeg jo ikke spise skeler eller sådan nogle vingummier, men det skal jeg eddermame heller ikke bede om. Men det var jo noget, der hjalp til at holde energiniveauet op. Den sidste dag, da jeg stod jo fandme og rystede. Du stod og hoppede i den sidste pause. Jeg kunne slet ikke sidde stille eller noget, men jeg var bare nødt til at få brugt noget af den energi, og få brugt den positivt. Og det er jo det, man ligesom skal lære at vide, hvor skal bruge det hen, for det duer heller ikke, du bare starter ud, og så bruger du al energien, og så sidst på dagen, du går træt, for det er der fejlen sker. Det er sidst på dagen, når du ingen energi har, det er der tingene går galt. Ja. Og det er der, du er nødt til at have trænet, så du både er i fysisk form til at kunne, at du ikke bliver træt fysisk, så er der mentalt, det er du nødt til at have, hvis du har struktureret det og gjort, så du har styr på det, så er det ikke den del, der stresser, så det er med ligesom at få kodet det sammen, så det er så lidt som muligt, der stresser en, fordi det når du bliver stresset, eller du føler, det er ved at gå galt, eller noget, det er der, du laver flere fejl. Jo mere positiv du er, jo mindre fejl laver du faktisk. Så det er det der med ligesom at sige, nu gør vi det fandme, og nu skal vi lige sætte os for, at nu tager vi den skide gel, selvom den ikke smager særlig godt. Men og virker. Så kører vi bare. Den virker. Og også det der med, ligesom lige når man så kommer ud i pauserne, det der med, der lige er en, man kan snakke med, så man lige kan blive løftet op igen. Altså, man kan godt sige, det er godt nok træls. Nu har jeg sgu ikke lige fået, nu har jeg puttet flus på alle lodningerne, nu går jeg på pause, nu irer det bare op, og det bliver slet ikke til at lode. Men det er også det der med, at man er nødt til så at sige, okay, nu lægger vi det lige væk fra os lidt. Og så går vi ud og snakker, og så får vi lige noget at spise og noget at drikke. Og så tager vi problemerne, når vi kommer ind igen, fordi så kommer du ind igen, og så er det ikke noget problem alligevel.
så er det ikke noget at have gået og været negativ over og have brugt sin energi på at være negativ. Så er det bedre at lægge det fra sig og så sige, okay, nu tager vi lige og slapper af, og så går vi til den. Det er også sjovt nu, fordi den dag i dag, når jeg så sidder og kører på arbejde og arbejder, så kan jeg simpelthen ikke se, fordi jeg har, og når jeg så har været på arbejde, så har jeg arbejdet 37 timer, og så skulle jeg hjem og træne bagefter, og det har jeg så gjort 5 dage. Det er jo svært at forestille sig, hvordan har jeg egentlig haft tid til det, når man tænker tilbage. Men det er jo igen også, det er jo prioriteringer, og det er jo folk, man har omkring sig, der ligesom hjælper og siger, prøv her, vi synes også, det er fedt, du gør det her, men vi hjælper, og så gør vi det sådan, så vi kan få det til at lykkes, fordi altså, det er fint nok, den der løbetur der, den tager jo kun en halv time. Men de der dage der, når du kommer hjem, og du har kravlet rundt op på et loft en hel aften, eller en hel dag der, og så kommer du, så skal du til at bukke en masse rør og sådan noget. Det er der, du også træner den der tid der, hvor du er træt, og hvor du egentlig ikke rigtig har lyst, eller hvad skal man sige, hvor du mangler noget energi. Det er jo ligesom den, der også er god at træne, og det har også været godt at gøre det, men man er også nødt til ligesom at tage afstand fra det nogle gange, og så sige, okay, nu tager vi sgu lige en ekstra fridag, fordi man kan ikke være i det altid. Så tæt som vi har været på hinanden, i det halvår, 3/4 år, hvor vi har trænet. Fordi det endte også med det sidste, hvor jeg er ude ved dig næsten hver lørdag, hvor vi havde træning. Udover det træning, der ellers var. Det er jo også, hvad skal man sige, sindssygt vigtigt for dig på en eller anden måde, at vide mine grænser, så du ved, hvornår du skal træde til. Ja. Og det har du også været noget arbejde i. Selvfølgelig. Og det har det været mega glad for, at man har valgt at gøre, fordi altså, det er jo svært at stå med det der selv. Altså, det er jo en kæmpe opgave, man ligesom bliver stillet og skulle deltage til. Og man kan også sige, at der har også været mange træninger, som du sådan set ikke har været klar over, der har været træning. Vi er jo blandt andet på VVS-messe, hvor du bliver kyldt op foran 300 unge mennesker, og skal fortælle om, hvordan det er at træne til Jæveskills. Vi går rundt ned blandt alle leverandører nede på messestandene, og vi går i træningstøj, der lyser langt væk, at vi skiller os ud for alle andre. Hele tiden så har jeg jo proppet ind med, hvor vi kunne få noget medietræning, vi kunne få noget træning, hvor der var mange mennesker, og der er også en ting, jeg egentlig glemte at fortælle, det var, når vi trænede i værkstedet. Det kan godt ske, at du stod alene og trænede, men så havde jeg en stor højttaler, hvor jeg så fandt enten noget klassisk musik, eller noget rock, eller også fandt jeg en stor forsamling, der kunne køre over 10 timer, hvor folk de bare snakker og mumler, ligesom hvad der foregår i en stor hal, når der er messer og sådan nogle ting. Det stod du og arbejdede i 6-8 timer hver dag. Det var i hvert fald det var belastende, kunne jeg huske. Til træningskonkurrencen i Danmark, da de andre lande var op til ham for Holland, han kunne slet ikke have det. Oh, now the people are coming again. Ja. Det har også været en kæmpe fordel for os, at vi har haft god støtte fra baglandet på, man kan sige, for hele Danmark og hele Europa, altså grossister og leverandører, og vi har haft Rems til at hjælpe os med værktøj, vi har haft Grove med udstyr, vi har AO med materialer, og vi har haft Oponor, og altså, der er mange, der har været med ind over og hjælpe os hele tiden, så vi ikke har stået og manglet noget. Hvis vi mangler et eller andet, der vi ringer, jamen det får vi bestilt. Også med, at vi har været på træningstur til Grove og se deres faciliteter og komme lidt ind i. Det tror jeg også, det har været en stor hjælp for os, og vi har haft de ting, der skulle bruges hele tiden. Du var jo bare vant til, at tingene var der. Altså, jeg fik bare at vide, nu mangler jeg det. Jamen så måtte jeg jo have skaffet det til dig. Og det var jo også... det var jo super godt, at vi havde alle de ting, vi skulle bruge. Så det har været en kæmpe, kæmpe støtte for os hele vejen igennem. Det er også en vigtig del af det. Det er i hvert fald sponsorerne, de har bare gjort deres, kan man sige. Absolut. Altså, der har været, så vi har kunnet lave det, vi skulle lave, og skulle vi træne noget nyt, eller mangle noget, skulle vi lige lære, nu står der en ny dims på materiallisten, et eller andet, og så kan vi lige ringe, og så kan vi lige få noget produktviden, for eksempel fra Roa, i forhold til, nu har vi det toilet her, hvis vandet skal ind i den anden side, hvordan skiller vi tingene ad, og får flyttet dem, og hvordan får vi lavet tingene sådan, så det bliver ligesom, så du ikke skal stå på dagen og bruge tid på at sætte dig ind i tingene. Det der med ligesom at have et bagland, man bare lige kan sige, hvad gør I egentlig her normalt, og hvordan gør vi det, så vi ikke skal bruge en masse energi på det nu? Det synes jeg, der har været sindssygt. Man kan sige, ud fra alle de ting, som vi egentlig har trænet, også, det er faktisk ud fra materialelisten, der var til Jæveskills, hvor jeg sad og plukkede ting ud og sagde, nu er der kommet den der ind også, så skal vi lige have fat i Grove, nu skal vi bruge den også, og det var jo hele tiden, og noget af det fik vi aldrig brug for, og andre ting, det kan man sige, dem har vi ramt lige hvor vi skulle ramme. Vi har trænet rigtig meget med, at du skulle lære at læse en tegning, og kunne se forud hele tiden, og hvor er der nogle point, og hvor er der ikke point. Og det brugte vi også, det brugte vi meget tid på, med det der tegningsforståelse. Og det kommer os også til gavn, da vi endelig kom til Herning.
Men først synes jeg lige, vi skal have optakten, til vi skulle møde ind i landsholdet nede i LaLandia. Fordi vi har været sammen den sidste uge op til, hvor vi har været på fisketur, og vi har haft den sidste endags træning. Og så, jeg tror det er fredag, du ringer til mig og siger, at du har sgu lidt ondt i halsen. Og jeg siger, Camille til, og så ind under dynen og få noget varme. Lørdag morgen ringer du igen. Nu har jeg det mega dårligt. Ondt i halsen, og jeg har ondt i hovedet, og jeg kan bare overhovedet ikke sove, og det hele det kører bare rundt. Så står man lidt der, fuck. Så gik det hele jo fuldstændig i gang. Mit bagland, og alle var inde over, og vi var havde landsholdet med indover. Og du skulle have mødt ind på landsholdet søndag middag. Det udsatte vi. For jeg skulle først med ind om mandagen, og så lå vi der blive hjemme om søndagen, for at se, om du kunne få det bedre, og så mødte du ind mandag eftermiddag sammen med mig. Og jeg må godt sige, da jeg mødte dig mandag eftermiddag i LaLandia, og du blev isoleret i en afdeling af de der huse, vi havde nede, der kunne jeg godt se, hold da op. Ja, det var mandinfluenza. Det var sgu ikke, det var ikke helt godt. Nej, jeg havde det ikke lige helt godt, men det var det, vi var jo nødt til, altså vi kunne ikke trække den længere mandag, det var der var familisation. Hvis ikke vi var med til det, så kunne vi ikke være med. Ja, så du skulle derned søndag, det kom du, og du kom til familisation om mandagen, du kørte på mig op, og det gik sådan set rimelig godt. Var du med bussen hjem? Det kan jeg ikke huske. Ja, fordi det var der var åbningsceremoni, så der skulle jeg køre med dem hjem. Ja, det er rigtigt. Det var der var åbningsceremoni, så du overlevede det hele, og så var du klar til konkurrencen næste dag. Og der kørte du også med mig op om morgenen. Gjorde du ikke det? Jo. Og der var der stor fremskridt i din sygdom. Det var blevet bedre. Det var blevet meget bedre i forhold til, hvad det var. Det, der var specielt, synes jeg, det var at komme i gang med konkurrencen i Herning. Jeg synes, det var helt vildt. Nu har vi trænet så lang tid, og nu stod du derinde og var i gang, og jeg kunne ikke have kontakt til dig. Hvordan følte du selv, da du kom i gang? Jamen altså, for det første, så står lige pludselig, nu kigger folk ind, og man har jo godt vidst det lidt, man har jo prøvet at være i de der situationer før. Men du står bare, på et eller andet sted, så står du bare et sted, og så føler du dig helt nøgen. Men du er ligesom nødt til at finde ud af, okay, den væg der, den væg der, den væg der, det er faktisk min væg. Ja. Nu er jeg ligesom nødt til at finde ud af, okay, det er her, jeg skal være de næste 3 dage. Og så er man nødt til ligesom at finde ro i sig selv til at sige, okay, nu står der en varmepump der, og nu er der en tegning, og så trækker vi lige vejret ind og ud, og så siger vi, nu går vi i gang. Og så i stedet for at fokusere på, hvad der sker omkring en, og sådan noget, så er man nødt til ligesom at sige, nu helt starter roligt ud, lige for overblikket, og så går man bare i gang, og du kunne ikke, altså, man så jo ingenting. Jeg har jo slet ikke set, hvor mange mennesker, der er gået forbi eller noget, fordi det har jeg bare overhovedet ikke haft fokus på. Mit fokus, det har bare skulle ligge på opgaven, og hvordan det her skulle være. Men det gør det også meget nemmere at være i, fordi altså, du, i princippet, når jeg ikke lægger mærke til, at der er nogen, der kigger på mig, så ved jeg det jo heller ikke. Altså, så er fokus jo lagt der, og så er jeg jo bare kørt ud fra det. Ja. Det, der var så godt, det var lige snart, der var pause. Så blev du hævet ud med det samme, eller du gik ud, og så stod vi og tog imod dig. Vi havde en med fra landsholdet af, og jeg kom, og vores dommer Henrik Bertelsen, han var inde på standen, han var der også. Så vi stod jo 3 omkring dig, lige snart du var pause, og fik vendt situationen. Og du kom med nogle ting, som du havde det svært ved, og jeg kunne se nogle ting indenfra, eller udefra, hvad jeg synes, du skulle gøre. Og jeg synes egentlig, at den taktisk løsning, vi havde med at få dig isoleret og få dig standard til pausen var slut, jeg følte, vi havde et godt tag på tingene der. Gjorde du ikke selv det? Det synes jeg også, det var ligesom der, vi får lagt plan på, okay, nu har jeg lige et pusterum til lige at finde ud af og vide, hvad jeg skal gå i gang med efterfølgende. Altså selvfølgelig har man jo været i gang med noget, men det er jo den der med, at det er rart nok lige at komme væk derfra, og så lige snakke om noget helt andet, og så lige bagefter komme ind på det igen, og så være kørt i stilling til at vide, okay, nu ved jeg ligesom, hvad der skal ske, og det er helt... Det er rart, det der med, at man lige bliver trukket lidt væk, fordi det er også nogle lange dage. Altså, det er jo lige på hårdt, og det er jo op og ned af gulvet, og tegne og væg, og så få det visket ud igen, og få monteret en masse forskellige ting, og skruet tingene sammen, og der er bare, det er jo både fysisk hårdt, men det er også mentalt hårdt, fordi så skal du tænke over, hvordan bukker du lige de ting. Du skal regne en masse ting, og få overblikket. Du havde også tit nogle problematikker, du kom ud med, hvor jeg sagde til dig, Andreas, få det løst, så du kan komme videre, fordi du vidste ikke altid lige, hvor du skulle, men du fik det løst, og du kom videre, og det var det, der kunne man se, at de ting, vi har trænet i, og den dialog, vi havde sammen, du vidste godt, når jeg sagde det på den måde, så var der ingen, jeg skulle bare videre, og det kom du. Og det var det, der kan man sige, der var vores tæthed
Den er sindssygt vigtig, fordi du forstod godt, hvad jeg sagde, og jeg forstod også godt, hvad du sagde. Jeg kunne føle på dig, når du sagde de ting. Det var, fordi du var lidt usikker, og så var jeg nødt til bare at presse på og sige, jamen, så det finder du en løsning på. Og det er jo den del af det, at der gør, at tingene går op i en højere enhed, når man står i sådan en konkurrence. Kan du huske den sidste dag under konkurrencen? Ja, det kan jeg. Der var en ukendt opgave, som vi ikke kendte til. Og da jeg så den opgave, der tænkte jeg, okay, det er sgu lige dig. Det var en bukkeopgave, en lodopgave, så den var jeg slet ikke bekymret for, som jeg har været de andre dage. De har været lidt nervepirrende, vil jeg sige, de andre 2 dage. Men om fredagen, der synes jeg egentlig, at der var jeg fortrøstningsfuld, og jeg var rolig. Der skulle vi bare have dig i mål. Og på det tidspunkt, hvor du står og laver den opgave, der skal bukkes og loddes, og du sætter det helt op på væggen, og så rasler hele lorten ned fra dig, så tænker jeg også, hold nu kæft, Andreas. Så tog du slet ikke, og du vidste godt, at jeg stod ude bagved og bandede. Kan det ikke rigtigt? Ja, men jeg tænkte bare, nu går I. I skal bare gå væk. I skal kigge på mig. Jeg kan slet ikke have det her. Jeg skal også selv, fordi jeg sad jo også selv inde i at blive rasende over, hvorfor fanden gider det ikke bare at blive sammen. Men det er den der med, så står det, og det rasler ned, jeg tror 5 gange eller sådan noget. Så er man bare nødt til at sige, okay, nu tager vi lige helt roligt her. Vi har knoklet sådan for at bare få noget lavet. Det har bare gået mega hurtigt med at få samlet alle de der, og lavet de løse dele der. Så vi har tiden til det. Så det kan ikke nytte noget, jeg står og prøver at få samlet noget og ryster det, og det falder fra hinanden og sådan noget. Så er vi ligesom lige nødt til at få ro på igen. Og så til sidst, så var det så samlet op på væggen der. Og så er der pause. Så er der pause. Og så er der bare et flusmiddel inde i alle lodningerne, og det står bare og korriderer inde i der. Jeg tænker bare, det bliver bare noget værd noget der her. Og da du kommer til pause, der kan jeg huske, så kommer Ulrik Lynge fra landsholdet af, og står og snakker med os, og står og snakker med dig. Er du klar, Andreas? Og du står og hopper. Så siger jeg, Ulrik, jeg tror ikke, du skal have flere gel. Og jeg kan godt sige, at der havde du fået lige de gel, du skulle have. Ja. Og vingummi og alt muligt. Så. Og du havde meget fokus på, at du havde givet flus. Og så sagde jeg, Andreas, du skal bare ind og lodde det. Og hvad gjorde du? Vi gik ind og loddede det. Ja. Og så stod du der, og så, når du havde gjort det hele rent, så var der faktisk det i 20 minutter tilbage eller sådan noget. Det var faktisk helt sjovt at være på den anden side af klokken, hvor du havde god tid. Det skulle man også vende sig til. Og så, når man havde fået gjort det hele rent, og sådan, og ryddet op, og sådan, så kiggede jeg jo Jens, og så kiggede han sådan lidt, jeg må nok godt aflevere nu, fordi jeg kunne ikke gøre mere, jeg måtte ikke pusse mere på det eller noget. Så sagde jeg, så afleverer jeg. Og det var bare en lettelse. Kunne du fornemme, hvor mange mennesker, der stod ude dengang, at du var ved at være færdig? Det var først til sidst faktisk, hvor jeg kiggede ud, hvor jeg okay, fuck, der egentlig kom mange mennesker. Så stod folk med faner, og folk de stod bare klar til at juble. Og så sagde jeg, at jamen, jeg vil gerne aflevere. Og så stak det bare af. Fuldstændig. Det var helt vildt. Og, så, og det var rart for løsningen, at nu var man færdig, og den sidste del var gået godt. Altså, man havde ingen anelse om, hvordan det gik. Okay. Altså, man har vidst, hvordan de 2 første dage nogenlunde har gået. Du har ikke kendt resultatet fra det, men du vidste, at det har været okay, det jeg har fået lavet. Og så på sidste dagen, så bliver du færdig, og egentlig okay forløst med det, og så kan du bare slappe af. Den der tid der, efter man har afleveret, der føler man sig jo bare mega lettet. Altså, man ved jo stadig ikke, hvordan resultatet går, og man går sådan lidt med sommerfugle i maven, men man ved, man kan ikke gøre mere nu. Altså, allerede der føler man sig allerede væk fra presset af, og mere i den der spændt situation nu, for du ved, du kan ikke gøre mere nu. Så ligesom alt det træning, og alt den tid, du har brugt på det, du kan ikke gøre mere fra nu af. Altså, nu er det kun det, du har lavet, der bliver målt op, du bliver vurderet på. Og det er jo sådan, man var jo spændt over det, og det var svært, for man vidste jo ikke, hvor de målte hen. Man vidste ikke, om de tog den fejl, men vi havde lavet det ikke. Altså, den der spænding, der også var ved den, det var vildt. Og så lige pludselig, så kommer du ind i boksen, og så sidder du, og så tænker du, nå, jeg er nok en af de sidste, der bliver råbt op. Og så sidder man sådan spændt, og sådan, og så lige pludselig siger de bare, nu er det ved plumbing and heating, de begynder at nævne op. Så tænker jeg, okay, det er jo godt nok hurtigt, kan vi ikke lige roligt nu? Træd på bremsen. Så siger de Frankrig, og så tænker man, nå, ja, jamen, så må vi jo se. Så lige pludselig siger de bare Danmark, og det hele går bare så hurtigt. Og det går meget hurtigt. Fuldstændig vildt. Mega glad, altså jeg ved slet ikke, hvordan man skal, om man skal råbe og skrige, eller hvad man skal gøre. Og så kom op den der forløsning der med, at det gik fandme, det gik sgu da godt. Ja. Alt den tid, du har brugt i, det gik alligevel med en sølvmedalje, altså konkurreret mod 16 lande, brugte jeg ved ikke, hvor lang tid, fået røvfuld i andre konkurrencer. Første gang vi var med.
Første gang, vi var med. Mm. Og så stå der og føle, man har været bare bund nogle steder, og ikke har vidst, hvad man skulle gøre, og har været træt af, at vi ikke har haft noget erfaring. Men al den tid, man brugte lige pludselig, så står du med en forløsning med en sølvmedalje. Altså, det synes jeg, der var mega fedt. Det var vildt. Også det der med, altså bagefter at komme ud og se ens familiemedlemmer i hovedet, der var fuldstændig ved at eksplodere, det var mega sjovt. Ja. Det glemmer jeg aldrig. Jamen altså, hvis der kom nogen til mig, og de spurgte, om jeg synes, de skulle deltage, så vil jeg helt klart sige, gør det. Altså, det er noget, I får muligheden, I får ressourcerne, I får lov til at udvikle jer personligt. Altså, der sker bare sindssygt meget, og du får muligheder, du får lov at nøje nogle ting, der ikke er nogen, der får lov til, og du får forbindelser, og du lærer en hel masse ting, og du lærer at vokse som menneske også. Altså, det er jo sindssygt så meget, du får ud af det. Jeg vil helt klart anbefale folk at gøre det, fordi det er jo kæmpe stort. Jeg håber i hvert fald, at det setup, der bliver lavet nede i Herning til Euroskills, det er noget, der har inspireret folk til at gå rundt, og ligesom, altså ikke bare VVS generelt, men jeg håber, det ligesom har været med til at gå rundt og sige, okay, hvad laver de forskellige uddannelser egentlig? For det er jo meget det der med, lige pludselig, så man går i folkeskole, så skal du til at tage et valg om, hvad man gerne vil, men har du ikke prøvet at være ude og lave VVS, eller være tømrer, eller et eller andet, så har du kun det grove forståelse for, at det er nogen, der bygger huse, eller det er nogen, der laver vand, eller sætter toiletter op, men du har slet ikke forståelsen for, altså hvad drejer det sig egentlig om, hvordan ser det ud, når man arbejder, hvordan foregår alting. Altså der synes jeg, det er en mega god idé, og en mega fed måde at gøre, så man ligesom kan blive inspireret og finde en idé om, hvad er det egentlig lige, man gerne vil, og hvad er det egentlig, der interesserer en, fordi du kan godt sidde og se noget, og så sige, at nu vil jeg gerne være det ene, men lige pludselig så vælger man at gøre det andet. Altså, jeg stod og valgte at sige, okay, nu starter jeg i gymnasiet, for jeg tror gerne, jeg vil være ingeniør. Og så står du lige pludselig, okay, 7 dage inden. Det gider jeg ikke, det her. Jeg har ikke engang noget for lektier for endnu, men så stod jeg bare der, og så er man bare nødt til at sige, så gør vi det, så dropper jeg ud, og så starter jeg helt fra 0 af på grundforløb 1, og så får jeg en idé om, hvad retning er det egentlig, jeg gerne vil. Ja. Fordi at man skal også tænke på, at bare fordi du tager en håndværkeruddannelse, så har du masser af muligheder i fremtiden efterfølgende. Du kan jo bare læse videre til noget andet. Altså, og har du noget erhvervsmæssig erfaring, så vil folk jo bare gerne have en. Det giver en god ballast. Jeg tror, det er vigtigt med Euroskills, at man holder gryden i kog nu. Og jeg tror, det er vigtigt, at man udvikler både det, man kan sige, der hedder DM i Skills og Euroskills, og får gjort det meget mere synligt, at det er en så bred en uddannelse, at man har så mange grene at spille på, når man er udlært, plus at kan vi nu få det her Euroskills kørt op på et lidt højere plan i Danmark, så vi bliver ved med og skal udvikle os og komme til Euroskills, så tror jeg, at vi kan blive en af de absolut førende nationer inde på den scene, som vi har været på en gang. Jeg tror, at med det setup, vi har haft i brug nu her den her gang, der til Euroskills i Herning, det kan vi udbygge, så det bliver meget, meget, meget bedre og meget mere. Vi kan få meget mere ud af det. Hele VVS-branchen vil kunne få rigtig meget ud af det. Firmaer, grossister, leverandører, skoler især. Så jeg tror, vi skal se, om vi ikke kan arbejde videre hen imod og kan komme afsted igen.